Mm. Hedder prinsessen det? Hvor fint. Okay. Ja. Hvor er det Ja, fint. hun er fin. Er hun prinsesse? Ej, hun er prinsesse. Ikke på brød. Så går de i stykker. Ikke? Du skal være forsigtig ved dem. Vil du spise dine blåbær? Det var godt. Vil du have noget mere vand? Wow! Har du fat? Hallo. Kan du lige se nyheder? Uha. Ja. Hey, skal vi spille musik? Hey! Ajo, tror du Ditte, hun sover? Hvor er Ditte henne? Kan du sige Ditte? Ja. Kan du sige Ajo? Ajo, ja. Kan du sige farfar? Det kan du godt. Kan du sige farfar? Det kan du godt. Ajo, hvor er mor henne? Hvor er mor? Jeg tror, mor hun er derhjemme, og hun sover lidt. Tror du, mor sover lidt? Og baby Louis sover inde i mors mave, ikke? Hvor er far henne? Og far? Og far også derhjemme? Og far han sover. Tror du ikke det? Ja, jeg tror far han sover lidt. Bare en søvnig dreng, ikke? Ikke også? Ja. Ja, det er mors mave. Er mors mave stor? Ja, mors mave. Der er en baby inde i maven. Ikke? Ja. Ja. Har Ajo også en stor mave? Ja. Du har en stor mave. Ja, det er Ajos mave. Ja. Hvor du er Det fin. er en god mave, du har, ikke? Ja. Det er en flot mave. Ja. Hej, Hej, mave. hej.